Alle de klassiske motiver er med i Alexander Thimes maleriudstilling. Her er for eksempel et interiør med syende kvinde. Her et vinterlandskab med stejlende hest. Og her et abstrakt maleri. Jeg har forsøgt at lave kortere afstand til dem, der vil have det forklaret, så man kunne se direkte på billedet, hvad det skal forestille. I udstillingen er det op til beskueren selv at danne sig sine egne billeder. Kunstneren har sat ord på for at forklare indholdet, men det er op til publikums fantasi at gøre billederne færdige og forestille sig, hvordan de ser ud. Interiør med syende kvinde. Sådan et billede kan man godt forestille. Sådan en halvmørkt interiør med en kvinde, sådan et stille billede, som man forbinder med et eller andet epoke. At kunstneren lader publikum selv skabe billederne er helt omvendt, og på den måde tvinger Alexander Thieme os til at bruge fantasien. Som her, hvor han klipper et vindue midt i billedet, så beskueren kan kigge ud på den virkelige verden. Voilà. Jeg vil have, at folk tænker, hvorfor skal de se på billederne, hvis de har alligevel virkelighed? Virkeligheden er jo mere interessant end billederne. Hvorfor skal man i det hele taget altid forklare alting, spørger Thieme. Saks. Han synes almindelige maleriudstillinger er kedelige, fordi publikum ikke får lov til at tænke selv. Og så skal de se på titlen. Hvis titlen passer, hvis de synes, det passer det der de ser på billedet, blomsterbuket, og så står der blomsterbuket, så er de tilfredse og går videre. Altså, der er mange, der forventer, at det er afspejling eller gengivelse af virkeligheden. Spørgsmålet er, om kunst altid bare skal afspejle virkeligheden. Svaret kan måske findes i det helt specielle selvportræt, som også er en del af Alexander Thiemes udstilling. Mig.